Vores gæst her i dag er en person, som de fleste af jer seere ikke kender, det er jeg helt sikker på. Men det er en person, som alligevel har en meget stor impact og betydning for de projekter og nogle af de produkter, som I sikkert godt vil nikke genkendende til, når vi i løbet af de næste 25 minutter kommer igennem, hvad denne person egentlig har haft af betydning. Jeg ved godt, nu lyder det en lille smule spændende. Så derfor så har vi fornøjelsen at byde velkommen til en person, som er gået fra Kaospilot til Centroba, til Filmby Aarhus, til Kulturby 2017, og senest, Carsten Holst, og velkommen til dig. Tak. Senest en ny udfordring, kan man vel godt sige, i dit professionelle liv. Og vi vil gerne et skridt dybere og lidt bagom, for ligesom at forstå nogle af de store begivenheder, der sker i dansk kulturliv. Så velkommen her på DK4.